Lad mig give dig et lille kig ind i EU-fremtiden og begynde med at se tilbage på historien. For i 90'erne der fik politikerne en mega stor idé. Hvad nu, hvis vi her i Europa fjernede grænserne mellem vores lande, så ville vi alle sammen få et kæmpestort marked at arbejde på og handle med. Målet var at give os mere velstand og en større rolle i verden, og det har vi selvfølgelig også fået. Men vi har også fået masser af nye regler, der både forvirrede og forstyrrede. For når man skal have et fælles marked, så skal man jo have lige regler for alt fra bacon og cykler til arbejdstager og torsk og agurker og den luft, vi indånder. Så hold rigtig godt fast i den tid, der kommer, for EU har lige kastet sig over to nye store emner, nemlig klima og ny teknologi. Målet er selvfølgelig en bedre fremtid for os alle sammen, men du har sikkert gættet, hvad der venter. Masser af nye regler. Så er det ikke bare skønt, at du nu kan håndtere alle de EU-historier, der kommer din vej. Du skal sådan set bare have styr på de ting, der står på skiltet her, som min venlige assistent holder. Resten kan du ringe og spørge om. Som du kan se, så er Europakommissionen ret central. Ikke fordi den som sådan beslutter noget, men fordi det i høj grad er kommissionen, der tager initiativ og foreslår de ting, der skal ske i fremtiden. Og så også fordi den kontrollerer, at alle gør, som de skal. Derfor er det også kommissionens pressefolk, du skal tage fat i, hvis der er noget, du er i tvivl om. De har også et kontor i Europahuset i København. Europaparlamentet her er involveret i de fleste beslutninger, og i parlamentet der foregår det meste af arbejdet i udvalgene. Så begynd med at finde et medlem af det rigtige udvalg. Europaparlamentet har i øvrigt også et kontor i København, i Europahuset, hvor der er folk, der kan hjælpe dig. Og ellers så har alle de danske medlemmer af parlamentet deres egne pressefolk. Ministerrådet, hvor regeringerne mødes, har jeg ikke talt så meget om, selvom de jo faktisk træffer beslutninger sammen med parlamentet, undtagen i udenrigs- og sikkerhedspolitikken, hvor det er ministerrådet alene. Men ministerrådet kommer ind temmelig sent i processen. Hvis du vil vide mere om, hvad der foregår i ministerrådet, så har de en meget hjælpsom presseafdeling her i Bruxelles. Men du kan også altid tage en snak med folkene på den danske EU-repræsentation her i byen. Og så er der selvfølgelig det danske Folketing, der forsøger at holde styr på, hvad den danske regering gør i ministerrådet. I Folketinget der diskuterer man EU-forslagene, før de bliver til virkelighed, og også særligt de konsekvenser, det kan få for Danmark. Så Folketinget er et godt sted at starte for en politisk kommentar, og har i øvrigt også sin egen EU-oplysning. Men som sagt, så er det ikke kun EU-aktørerne, der er interessante for dig at tale med. Fagforeninger, industriorganisationer, store virksomheder, Amnesty, Greenpeace, Dyrenes Beskyttelse, de har alle sammen kontorer her i Bruxelles, og også folk hjemme i Danmark, der ikke laver andet end at følge med i EU-arbejdet. Så, nu ved du alt, hvad du har brug for at vide, og du ved også, hvem du skal ringe til om detaljerne. Så tillykke med det, og held og lykke med alle de sjove nyheder, du skal ud og opdage nu.